Hej og velkommen til en ny video fra Gamle Jernbaner. Jeg hedder Benjamin, og i dag er jeg taget på besøg på Sydhavsøerne på et temmelig magisk sted til en have, hvor der kører rigtige damplokomotiver i meget stor skala. Det er damplokomotiver skala 1-4, model af et gammelt lokomotiv fra en sukkerbane, som man kan opleve her. I den her video kan du komme med et tur rundt på banen, og vi skal også se på et stort modeljernbaneanlæg. Og alting ser ud til at være hjembygget, både de store lokomotiver og de lidt mindre baner, som vi skal kigge på om lidt. Velkommen til. Selvom lokomotiverne er i skala 1-4, så skal de jo have et sted at bo. Så her står også en model af en rigtig remise fra en sukkerbane i skala 1-4, som er så snedigt lavet, at lokomotiverne og vognene de holder den samme højde hele tiden, når de kører ind, men menneskene går ned ad en trappe og kommer derved ned i højden, så man nemmere kan reparere og arbejde med vognene derinde. Når man går ned ad trappen, kommer man ind til det allerhelligste, hvor materialet bliver skabt. Og der er en snedig ståhøjde til, når man skal arbejde med materialet. Og der er endda røghætter, så røgen fra damplokomotiverne kan komme ud. En fantastisk værksted, som jeg tror, måske er den type, vi alle sammen drømmer om, med direkte sporadgang ude fra banen. Kommer jo lidt på hele tiden, nu er det ikke, hvor langt du er. Det eneste, der i virkeligheden ikke er i skala, det er træerne måske, og så menneskene, der ikke rigtig passer ind. Ellers så kan man godt blive forledt til, at det er rigtig jernbane, vi ser på her. Og det har den dejlige tyngdefølelse, tunge ting, der kører afsted, ligesom en rigtig jernbane.
Det er et lille paradis, der gemmer sig her i en privat have på Sydhavsøerne. Selvom det er i skala 1-4, så alting er rimelig småt, kan man se, når man går afsted på sporene, så føles det alligevel som sådan et rigtigt smalsporsmiljø. Nok også fordi der er sådan et smukt tilgroet. Det er et stort arbejde at holde det hele frit for ukrudt og sørge for, at man kan køre forbi. Men det giver følelsen af at være nærmest på Hedeland eller Blovstrødbanen eller et eller andet sted med rigtige smalspor. Så det er virkelig et fint landskab at komme på besøg i og se de rigtige lokomotiver køre rundt her i skala 1-4. En gang har det nok været et hønsehus, men nu er det blevet til en kæmpe stor bane i skala 0. En kæmpe stor bane med masser af hjemmebygget, håndbygget materiel, dygtige folk i skala 1-45. Detaljerne står i kø på det fine anlæg. Om lidt skal vi se noget køre på det også. Men indtil da kan vi bare nyde de fine detaljer på det her kæmpe store anlæg. På anlægget er der både smalspor og normalspor. Her er det en grusgrav af en slags med masser af hjemmebyggede tipvogne. Og herfra fører sporet op til den normalsporede bane, til en fin station, hvor det fineste smalsporsmateriel står og venter uden for remisen. Kammerat, som har været op på de der farver. Ja. Og han er død. Ja. Så når den så helt i fløjten, med dampen så ud af fløjten, ikke? Så sagde den, dut, sagde den. Super awesome, og så er man som europæer siger, sætter I så ikke nogle nye moderne i? Næh. Fordi man skulle have de der overarmene. Ja, det er ingen på. Nej, jeg har fået det fortalt. Skal vi give det ned? Det tror jeg. Du har fået levet. Vi kører op. Ja, så kalder vi kører du også på det her? Nej, nu skal jeg lige så kliger man, og så sætter man det er 209. Det vi gør, det er lige det. Der er mange smukke sager på anlægget. Nogle af mine favoritter, det er en lille P-maskine, gamle lukkede godsvogne, åbne skovvogne, dobbeltdækkervogne, kupévogne, lige sådan noget. Vi også mangler i andre skalaer, synes jeg, til bedre at kunne repræsentere rigtig gamle dage. Se bare lokomotivet her. Det er måske lidt et nicheønske, men sådan noget her kunne sammen være godt at have i H0 eller spor 1 måske. Fine sager. De to anlæg på Sydhavsøerne er nok det vildeste eksempel, jeg endnu har set på, hvor stor en kreativitet og hvor meget man egentlig skal kunne for at kunne bygge så fine modelanlæg. Man skal både kunne planlægge, man skal kunne bygge, arbejde i en væld af forskellige materialer, metal, plastik, træ, meget andet. Laserskæring er godt at kunne. Et øje for, hvordan virkeligheden ser ud. Godt at man skal vide noget om oprangeringer, om materiel, om bygninger, om arkitektur. Det er jo egentlig utroligt så meget den dygtige modelbygger skal vide for at skabe noget, der er så smukt som det, jeg håber billederne og videoerne her i dag har vist. På den måde er det
en fabelagtig hobby, vi har. Nogen kan det hele, som det er tydeligt her på det her anlæg. Andre af os kaster os over dele af det, fordi der er så mange aspekter af vores hobby, som jeg tror ikke, der er mange andre hobbyer, der når op på det niveau. Herfra skal der i hvert fald lyde en stor tak for muligheden for at nyde det her smukke sted på en af de sidste sommerdage. Så tak for det. Tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide, hvad du så. Hvis du har lyst til at se mere, så giv gerne videoen et like. Tryk abonner, så du kan følge med i, hvad der sker. Tak for nu.